Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jeg tænkte på, om du ikke godt gad at se en film med mig eller sådan noget. Der kommer de fedeste film på Netflix. Jo, hvor fedt. Det glæder mig til. Jeg har chips og snacks og sådan noget. Super. Hey. Hej. Jeg har julekam med og lyskæde, og vi skal rigtig hygge os. Hej. Super. Skal vi bare se en film? Endelig kom det. Det var kraftedeme langt så. Jamen, jeg har jo taget julesmokka hjem med, og så skulle jeg lige pakke sig og sådan noget. Julesmokka? Ja. Julesmokka? Hvorfor julesmokka, når jeg køber chips? Mm. Chips? Mm. Det er jo snart jul! Ja, men prøv her. Det har jeg godt. Det er godt, det kan man også spise hele året rundt. Jeg tænkte, at du skulle se en romantisk film, fordi den har jeg kigget på mega længe, ikke? Og jeg bare, min mor skal det så godt om den og sådan noget. Skal det så ikke være en juleromantisk film? En julefilm. Kig på mig. Yeah. Lige når jeg er en, der er gammel til julefilm. Nej, men der er jo ikke så mange dage til det jul. Nej, den der comedy-film i går, den ser vi. Gør vi ikke det? Okay, så gør vi det. Hvor er det fedt. Godt, Marker. Så spiser du din julekær. Men er du sikker på, at det kan være en? Shit. Vil du have en chips? Ja. De er fucking gode. De er fra Kims og sådan noget, ikke? De har fået mega mange anmeldelser. Men de er altså hjemmebagte. Ja, de er også flotte. Du kunne også finde den navn. Julefilm? Nej, ikke den der. Jeg mener den der. Nå. Altså julefilm, det... Okay, det kan vi også. Jeg tænker bare, det er sjovt med sin comedyfilm. Og du kan bare så grine og sådan noget der. Så lever man også længere, har jeg hørt. Ja, lad os så godt. Så ser vi, hvor det er fedt. Hvor det godt, du er på. Så. Så du det? Så du det? Jamen, den er også den er meget sjov. Der faldt han igen. Så du det? Så du det? Han er også en rigtig god skuespiller. Ja, hun sindssygt, han spiller bare mega godt den her film, ikke? Han er bare så sjov. Ja. Sådan vil jeg være, når han bliver stor. Nej! Og jeg tror, jeg lærer at se en så sjov film på. Ja. Nej. Du falder han igen.